Hej, jeg hedder Michael. Jeg gætter på, at du har travlt. Du har sikkert masser af møder, mange mails, mange afbrydelser. Så har du sikkert også en masse forskellige opgaver med vidt forskellige deadlines på og en høj grad af forskellig kompleksitet. Og så gætter jeg også på, at du har dine opgaver liggende mange forskellige steder. Nu skal jeg prøve at give dig nogle eksempler på, hvad jeg tit hører, når jeg spørger, hvor har du dine opgaver henne? Så hører jeg tit det her med, jamen jeg har en masse ting oppe i mit hoved, jeg skal huske, jeg skal sige, jeg skal gøre, jeg skal ringe. I indbakken kan der også komme opgaverelaterede mails ind, som du ikke kan løse lige nu, som kræver noget tid, og der ser jeg tit, at man sætter flag, eller markerer som ulæst, eller flytter dem over i mapper osv. Der kan også ligge opgaver fra møderne. Når du går ud af møderne, jamen, så har du jo tit opgaver med dig ud, eller ting, du skal følge op på, som du skriver i en fysisk mødebog eller i OneNote. Der kan også være opgaver i kalenderen, i Word, Excel, telefonen, telefonbeskeder, sms'er, gule sedler eller sticky notes bruger du måske også. Teams kan der også komme opgaver ind igennem der, eller fysiske to-do-lister. Og det kan altså godt have lidt udfordringer, når man har de her opgaver liggende mange steder. Det kan blandt andet betyde, at man ikke altid lige har overblikket. Det kan være svært at prioritere rigtigt. Man kan glemme ting, sige ja til for meget, måske ikke altid få fuldt op. Måske en gang imellem være uforberedt til møderne, og også måske føle lidt stress en gang imellem. Altså det her med, at man springer rundt i tingene, eller vågner tidligere om morgenen og skriver ting ned, man tror, man har glemt. Eller man kan måske opleve at have et stort arbejdspres. Det du egentlig kan gøre for dig selv, det er at lade være med at arbejde sådan der, og så samle det hele inde i Outlook, som er et fantastisk redskab til at holde godt styr på sine ting og få noget mere tid, få noget bedre overblik, så det bliver nemmere at planlægge og prioritere. Og så tænker du måske, jamen hvordan, det lyder jo meget fint det her, ikke? Men hvordan kører det så helt praktisk, altså hvordan ser det ud sådan helt praktisk? Det kan give dig nogle få eksempler på. Du har for eksempel muligheden for over i opgavelisten at dele det op i forskellige kategorier. Du kan have en, der hedder opgaver til alt det, du ikke venter på, hvor det kun er et spørgsmål om, hvornår du gør det, hvor du også kan have de opgaverelaterede e-mails tilknyttet i din deadline-orden. Du kan have en, der hedder opfølgning til alle de ting, du venter på, du skal følge op på. Du kan også have en til møder, for eksempel til forberedelse af møder. Og du kan også have en, der hedder privat til dine private ting, og så kan du også vælge at se dine opgaver i dataorden, som egentlig hjælper dig med at blive mere effektiv, få noget mere tid, tag én ting ad gangen, og endelig så har du også muligheden for at se dine opgaver og dine møder i et billede, hvor du herinde meget, meget nemt kan skifte deadline. Du har simpelthen tidsaspektet med her, hvor du kan se dine møder og dine opgaver samlet, og så se, om det er realistisk det her. Så det giver altså en række muligheder for at få lidt bedre styr på det hele. Jeg håber, det gav dig noget inspiration til at prøve det af. Og ellers så vil jeg ønske dig en rigtig god dag.